diamanter også. Det bliver bare sjovt. Fløjavisen søndag den 6. juli 2008. De 7 prinsesser vågnede her til morgen, og de havde sovet så forskrækkeligt. Tænk jer i gang. Der havde været både myg og nogen, der snorkede. Det var vist drengene, hedder det sig. Og der ikke tænkte engang, der var endda nogen, der snakkede. Gad vide om ikke også de er ganske gule og blå over det hele. Jeg er lige ved at tro det. I dag har alle cyklet 10 kilometer. Ja, alle, det vil sige så, at de voksne, der knev det jo ærligt talt en smule. Der var jo nogen, der ville trave på deres flade kummelut, og klogere var de jo ikke. Og så var der nogen, der kørte i bil. Men de blev nu tilgivet, da der ud af bilen kom de værste pølser, horn og saftevand, og jeg skal love dig. Så pyt med det da. Men alle børnene cyklede 10 kilometer. 5 den ene vej og 5 den anden vej. Selvom det nu egentlig føltes som om, man kørte 8 den ene vej og 2 den anden vej, fordi der var noget med vinden, der lige går lidt der. Men 10 kilometer blev det til, og I skulle egentlig have en medalje, men det har vi så ikke. Alle var ude i bade i det store hav. Nå ja, det der med cykling. Der var nogen, der endda cyklede så flittigt, at der gik helt hul i underbukserne. Jo. Der var helt hul. Der var nogle andre, der havde misforstået noget fuldstændig. Jeg har hørt om nogen, der kom forbi nogle andre, hvor de holdt inde i grøften. Og ikke nok med, de holdt inde i grøften. De havde vendt cyklen om på hovedet. Men altså det der er under, at de også lå ud til havet. Men det gjorde de. Og tilbage igen. Og da de så kom derud, så skulle de jo ud og bade. Og Else, hende den gamle tante, hun stod inde på kanten og kiggede. Og hun skuede ud over havet, og hun så både badenymfer og havfruer og vandmænd og det ene og det andet. Og hun var så forskrækket. Og Anne-Marie og Hans Christian, de skulle forestille at holde øje. Men alligevel så blev alle ungerne fuldstændig sjaskvåde. Jeg ved ikke, hvad det var for noget. Men sjovt det var det vist nok. Så skulle de jo hjem igen, og så har jeg hørt, at ude i Tranum Klitplantage, i løbet af dagen, i løbet af eftermiddagen, der er der dukket den ene hvidklædte mærkelige lille fyr op efter den anden. Ja, jeg tror, det er en 20-30 stykker, har jeg hørt. Hvid tøj, de jo rendende rundt og råber og skriger, og jeg ved ikke, hvad det er for noget. De bærer våben oven i købet, så hvis I møder sådan nogen, så pas lige på en gang. Det er en advarsel her i avisen. Så skulle de have noget, der hed eftermiddagshygge. Og det var solcreme i lidt avis. Nå nej, det var det jo ikke, står det. Så det var den lige rettelse her. Det var kold skål, var det. Men der var nogen, der troede, det var solcreme. Jeg tror i hvert fald, Niklas' skød, og det var lige noget tid, inden de bliver solkold igen. Og så er der vejrudsigten for det næste døgn. I nat bliver der et søvndysende mørke og hyggespredende myggebrum. I morgen bliver det det perfekte strandvejr, håber vi. Så et lille dæk til sidst. Roser er røde, violer er blå, jordbær er søde, især til dessert. Tak for det. Hej.